TV Ishøj fyldte godt op med alt sit udstyr, da vi besøgte Kærebo for at optage en portrætudsendelse af stedet. Portrætudsendelsen bliver sendt på et senere tidspunkt, men her får vi et lille indblik fra nogle af optagelserne. Ja, så er vi så herinde på frisørsalon på Kærebo, og der er jo stor aktivitet allerede her klokken 9 om morgenen. Er folk altid så friske her? Ja, det må man sige. Jeg åbner allerede klokken 8. Du åbner klokken 8? Ja, og der er nogen, der står op allerede klokken 6 om morgenen, og så er klokken 8 jo langt op ad formiddagen. Stift, altid friske. Selvfølgelig er der lidt forskel. Om vinteren kan det godt være lidt svært at være her klokken 8, fordi der er jo bælragende mørkt, men ja. Så... Men skal man bestille tid i forvejen, ja, hvis man det skal man. Have underhår? Ja, det skal man. Hvor lang tid i forvejen er det? Et par dage. Par dage. Ja, jeg følger meget godt med. Og skulle der stå ind i døren, og de skal et eller andet, så kan du ikke lige snuppe mig ind imellem? Okay, så hvis du lige venter et øjeblik, så tager jeg. Der er mændene lidt slemme. De vil godt have det ordentligt hurtigt? Ja, de vil godt. Ja, de står altid hen i døren. Du kan vel ikke lige. Der er pigerne mere hurtige til at bestille tid, men det tager også lidt længere tid, vil jeg så sige. Mændene tager ikke så lang tid. Det er noget, jeg sådan kan putte ind imellem. Det er godt nok. Hvad er det for nogle frisyrer? Er det sådan meget traditionel frisyr, altså, som de ældre mennesker er vant til for deres ungdom? Altså? Nej, det er det ikke. Bestemt ikke. Det følger også med tiden. Det skal jeg love for, og det synes jeg er en god ting. Ellers var det jo lidt kedeligt at stå her og skulle lave den samme frisyre i 8 timer om dagen. Så de kommer også og siger, at nu skal du lave nogle nye ting? Det kan du tro. Altså, det er alle farver, damerne togfarvet, og ja, det er meget smart. Og det er meget skægt. Det er mange gange, når de runder en rund fødselsdag og sådan noget, og de skal have fest og skal se familien, så vil de godt sådan lige forandre sig lidt. Du ved, så skal der ske noget. Og det synes jeg er sjovt. Det er det altså virkelig. Så det er omkring, når de der fylder de 70, så siger de, kan du ikke lige sådan gøre lidt med mig, så jeg kommer til at se lidt anderledes ud, for jeg vil ikke ligne en, der bliver 70. Og det gør vi så. Og de fleste, de beholder det hår, de så har fået. Og det synes jeg er sjovt. De er simpelthen så glade for det. Hvis du er økonomer her på Kærebo, og vi står ude i køkkenet, hvor der er ordentlig gang i den lige nu. Hvad skal I have at spise i dag? I dag der skal vi have en af yndlingsmenuerne, og det er stegt revsben og koldskål. Det lyder godt. Hvem bestemmer, hvad det er, der skal laves af mad hernede? Ja, det er jo sådan et samarbejde, vi har med de brugere og beboere, der er her, og så mig. Men det er mig, der laver menuplanerne. Men sparringen finder jeg i vores kostudvalg, blandt andet, og i vores spagspanel. De kommer gerne med gode idéer og tilbagemeldinger, som jeg kan bruge. Og smagspanelet, det vender vi jo tilbage til lidt senere i dag, for I har faktisk smagspanel i dag, ikke? Mm, det har vi. De mødes kl. 12. Og skal smage på dagens menu. Så de sidder inde i samlingssalen sammen med de øvrige, der kommer og spiser. Du er økonomer, og i det ord ligger der sådan, der får man sådan, skal vi sige, kasseapparater til at ringe lidt. Vil det sige, at du både skal gå op i, hvad maden koster, men vel lige også, hvor nærende den er? Ja, det har du ret i. Men altså, det der med ernæring, det altså, der er jo ikke... Der er ikke meget ved at lave en god kost, som er
perfekt ernæringsmæssigt med masser af grønt, hvis der ikke er nogen, der spiser den. Og det er jo altså sådan med ældre mennesker, at hvis de hele deres liv har spist gode gammeldags traditionelle danske retter, så kan man altså ikke lige lave om på det. Nu har I siddet her og nyt dagens middag. Det var en gang revsben og rødkål, og det var koldskål. Og det vi sidder med her, det er smagspanelet. Vi har over fra venstre Inger Thygesen, og det er første gang, du er med. Du er beboer her på Kærebo. Vi har herovre Grete Larsen, som har siddet nogen tid i smagspanelet. Og vi har herovre Iris Larsen, som også har siddet nogen tid i smagspanelet. Og over på min venstre side har jeg Birgit Sigurd Rasmussen, som er økonom her på Kærebo. Og Grete Larsen, jeg vil også starte med at spørge dig, hvad går smagspanelets job egentlig ud på? Men det kunne prøve at smage på maden. Og så skal vi sige vores mening, hvad vi mener om det. Og jeg tror da, vi bliver hørt. Hvad er det, I bedømmer på det? Er det krydder, eller hvad er det? Ja, og om det er ordentligt stegt, eller der mangler noget der. Men ikke sammensætningen af maden, det er ikke jeres... Nej, vi skal jo bedømme, om det er rigtigt sat sammen, ikke? Ja. Det er jo meningen med det. Og det gør I så over sådan en middag som det her? Ja. Hvor tit gør I det? Hver 14. dag. Ja, hver 14. dag. Hver 14. dag er I samlet? Hvordan er det at være med første gang? Har du haft nogen kommentarer til det i dag? Ja, altså jeg må jo spørge mig for. Det er klart. Hvilken indflydelse har I på maden her? Har I indflydelse på maden her, med de kommentarer, I kommer med? De bestemmer jo, hvad vi... De lægger jo for en hel måned lægger de madplanen. Og så skal vi bare altså sige vores mening, om vi kan lide det, om det er godt, og udseende og alt det der. Og når I så har gjort det, retter de sig så efter, hvad I siger? Jo. Jo, det tror jeg nok. Tror jeg nok. Ja. For nu, nogle gange så har sovsen været lidt tynd. Ja. Men i dag, der var den meget, meget fin. Hvordan skal man have din sovs med? Det skal være sådan, så det hænger lidt ved kartoflerne. Ja. Må I gerne tænke lidt over? Ja. Begynder sovsen. Ja. Den 27. har vi afslutningen inden for perlerne. 27. april. Det er 27, ja. Se, nu er vi nået ind til dukkemagerne her på Kærebo, og der er fuld gang i arbejde. Jeg ved, at I har været på udflugt i formiddag. Hvad har I været ude efter? Vi har været ude efter parykker, som sådan nogle her, ja. Som man limer på. Og så pikker man lidt op med en spidskram eller et eller andet. Og så har vi været ude efter små øjne. Og der kan man altså ikke komme... Du må lige den der, du har her. Tak. Så sætter man sådan en, undskyld, sådan en lille ind i her. Ja. For ellers kan man ikke komme op med øjet. Så er det et værktøj, der er lavet af en klips. Ja, men vi har også en rigtig tang, der kan gøre det. Men de her små dukker, det er fint nok, ikke? Og så har vi været ude... Eller jeg har købt strømper i dag, og nogen har købt... Hvad var det, du købte, Inge? Jeg købte også strømper. Du købte også strømper. Og kæde og et par andre, nogen havde været ude for lige en dag. Og der har de på rykker også. Så noget, som I nu køber her, det er noget... Hvorfor man så noget? Er der specialforretninger til det? Eller? Ja, det er der faktisk. Ja. Det er nogen, man faktisk ikke kan lede efter specialforretninger, og høre, om folk har set, når de har kørt forbi og sådan. Når I nu har købt det her, hvad gør, så monterer I dukkerne op, eller hvad gør I her? Ja, det gør vi. Syr krop til dem og sætter krop på, og så fylder vi kroppen ud. Ligesom... Jamen, de er også blevet malet. Ja, de er også blevet malet og brændt og alt muligt. Sådan sætter man sådan krop på. Den er sådan lige kommet lidt omvendt på, men altså, det er sådan noget lignende. Så kommer armene jo selvfølgelig ud her, benene her, ikke? Nej, er det rigtigt? Ja, så, hvis man nu sætter benene her, ikke? Ja. Så har man en arme, så har man en lille hånd for enden af den her arme. Hvad og så sætter man den hjem til samlingen. Ja, det har været brugt til, eller sådan, jeg har en samling stående på hylden derhjemme. Eller til pynt. Eller på samme støv. Ja. Eller på hele gulvet, må du hellere sige. Ja. Hvad er der for til at gå i gang med sådan noget? Fordi vi er ved at gå i barndom.
velkommen. En hyggelig eftermiddag med Kurt og Roman. De vil spille og synge for os i en times tid. Og så bliver der også særligt kaffe og kage. Jeg vil give dem et bifald, Kurt og Roman. Franciska, så er du på vej hjem her? Ja, det er jo. Har det været en god dag? Det har været en stresset dag, men en god dag. Du har haft travlt? Ja. Hvad har du lavet? Jeg har syet, og jeg har lavet sig to hold servietter, og så har jeg været en spise frokost, og så har jeg dækket bordet. Jeg tager bordet nu og rydder op. Så du er nok træt, når du kommer hjem her? Og det skulle jeg ikke gerne være, for jeg skal gerne til folkedans om 6:30. Okay. Og på Elgilde. Der går du på Elgilde? Ja. Er det så de samme mennesker, der går til folkedans? Nej, nej, det er en lille andre, ja. Hvor tit danser du folkedans? Hver tirsdag. Har du andre fritidsaktiviteter udover kaffe? Nej, så har jeg kun min have. Så er det kun min have. Hvad skal du så hjem og lave nu? Skal du så slappe af, indtil du skal sidde? Jeg skal lige slappe lidt af, og så lige have noget tøj på. Vasket lidt mere, helt svidt. Og så skal du så afsted igen? Så skal jeg afsted igen, ja. Okay. Men i morgen, så er det nede på Kærbo igen? Så er der min hverdag i morgen. Ja, ja. Men der skal du ned på Kærbo igen? Ja, ja. Også torsdag. I hvert fald. Tak for i dag.